Hallo, Tiguru-gudinder, og velkommen til. Mit navn er Tony Skjold, og i dag er vi simpelthen endnu en gang inden for at spille noget Power Simulator i Roblox, og det skal nok blive mega fedt, man. Det var sådan, at sidste gang, hvis der nogen gang kan se sidste episode, ikke også, eller ikke har set nogen af episoderne, så kan det her Power Simulator ud på, at vi ligesom skal have en masse superkræfter, kan man kalde det. Vi skal i hvert fald have en masse power, ikke også? Der er sådan noget som agility, endurance, physic power, punch power og swiftness. Mm-hmm. Og til jer, der kan se sidste episode, så opnåede vi jo sådan flere millioner, når det kommer til agility og punch power. Flere millioner. Og det er jo bare mega, mega cool. Men vi har sådan set en quest her, som hedder træn 100 millioner physic power og træn, eller ikke træn, og defeat 50 heroes eller villains. Og jeg tænker, det er noget af en quest. Det var nok sige, det er noget af en quest. Men jeg tænker, hvis vi nu ser her, hvad har vi af stats? Vi havde 20 millioner, eller 20k, det var så ikke 20 millioner, vel? Så vi har nærmest ikke noget agility. Men 20 millioner punch power. Er der et sted, hvor man kan tage hen, når man har 20 millioner punch power? Det er der ikke rigtig umiddelbart. Der er noget med sådan 100 millioner til 10 billioner punch power. Og så, men det vi så skal prøve, det er, at vi skal prøve at dræbe nogen i den her episode her. Eller i hvert fald nedlagt nogen. Så lad os lige se, at vi har fly. Hvad har vi af skills? Vi har punch, selvfølgelig har vi det. Vi har invisibility. Den har vi lige brugt, det var på V. Så har vi R for shield. Og de har tilføjet shield, det er rigtigt, man. Prøv lige, er I klar? Blup, blup. Så er der en der shield, man. Og så shield er igen. Mm-hmm. Og så er der bullet punch. Det er en ikke, hvad jeg trykker i. Okay, man kan trykke i, og så der, hvor man sigter. Mega cool. Hvad er der ellers? Så er der, så er der water running, det har vi på. Så er der teleport. T. Jeg kan ikke teleport. Hvorfor kan jeg ikke teleport? Nej, jeg har ikke lov til at teleport. Men så er der energy spear. Da den der rammer ikke også, så siger den kaboom. Gør den ikke? Nej, det gør den ikke. Jeg har nemlig set sådan nogen, der siger kaboom. Så er der toggle hour, der har vi ikke brug for. Og energy beam. Lad os se her. Ja, får vi dræbt nogen af det her? Jeg tror ikke, vi får dræbt nogen af det der. Nej. Prøv at se ham der dræber vi overhovedet ikke jo. Slap af, han er hurtig, man. Så ved jeg ikke, om det er ham, der vi vil angribe. Hvad med dig, Mitt? Mitt, må jeg dræbe dig? Ja, yeah, brug den, man. Ja. Ja, det er den, der jeg har set. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke dræber dem. Det er nok, fordi jeg ikke er stærk nok, måske. Men hvis vi ikke er stærke nok, så burde jeg jo nok skaffe noget mere endurance. Men det var sådan sidste gang, der brugte jeg sådan mega meget tid på sådan at skaffe det der endurance der. Så jeg ved ikke rigtigt, om det er det, vi vil. Vi kunne også eventuelt skaffe noget mere punch power. Mhm. Ved hvad, det gør vi. Vi kører lige noget op i punch power, og så kører vi noget op i, det kan være det er guild. Nej, det er nok ikke guilty, der gør vi flyve hurtigere. Og jeg tror heller ikke, det er swiftness. Men hvad er det, vi brugte guilty til? Nå ja, der hoppede vi højere. Er der ikke et sted, hvor vi kan træne guilty? Nej, den her. Så lad os se her, hvis nu gør sådan der. Aha. Trykker G. Skader det ham så overhovedet? Det skader ham natter det der, men hvad skal der ske? Så sæt. Jeg ikke ser, om han dør. Jeg ikke ser ham, men. Så det skader ham ikke rigtig noget som helst. Så det er lidt et problem, når vi ikke er stærke nok. Så må vi jo blive lidt stærkere jo. Så lad os se, hvor er det punch power. Det var vist nede i Golden Gym, var det ikke? Og det må være hernede af. Okay, så jeg valgte at købe 100 tokens. Så jeg valgte at købe 3 timers VIP. Og udover det, så har jeg valgt at sætte mig hen i Firehouse i stedet for at være henne i det der guldgym der. Det jeg tænker til at starte med, så vil jeg gerne have noget endurance op. Og grunden til det er ikke fordi, at vi sådan har det som main quest, men mere så vi ligesom har noget mere endurance. Fordi jeg så nemlig på, hvad kalder man det? Jeg så nemlig på, på det der kort der, at hvis vi går ind under endurance, så hvis man har 10 millioner endurance, så kan man komme et nyt sted hen og ligesom få endurance. Og det tænker jeg, det vil jeg meget gerne prøve, bare sådan prøve det ikke også, i det mindste. Så det er derfor, jeg træner det op, og vi er snart ved at være der heldigvis. Og jeg tænker bagefter, så tror jeg lidt, vi tager hen til det nye endurance sted, og så ser hvor meget vi får der, og så hvis vi får sådan ikke så meget, så tager vi et andet sted hen, og hvis vi sådan får det ok, så bliver vi der bare indtil vi har 100 millioner måske? Jeg ved det ikke 100% endnu. Men noget i den stil i hvert fald. Okay, lille public service, ikke også, gutter. Hvis I nogensinde ser, at der er et sted, hvor man kan få gratis Robux, ikke også, lad være med at tro på det. Der er ikke noget sted som sådan, hvor man kan få gratis Robux. Det er i hvert fald sådan meget shady. Og det betyder, at
der er mulighed for, at de ligesom kan tage jeres account-oplysninger og alt muligt, så please lad være med at gå ind på de der gratis Robux hjemmesider, fordi de passer ikke sådan 99,999% af tiderne, vel? Så helt lad være med det, ikke også? Men jeg vil ligesom at få 10 millioner endurance. Jeg mangler kun 1,5 million nu, og det går sådan op i cirka min minut tid, tror jeg, at jeg når det. Cirka minut. Ja, noget af den stil i hvert fald. Imens vi venter på, den lige rammer 10 millioner, så er der en ting, jeg gerne vil sige. Der er nemlig en af jer derude, der ligesom har skrevet, jeg tror det er for 2 episoder siden eller sådan noget, nogle koder, som jeg bare glemte sidste gang, og det vil jeg gerne sige undskyld til. Så tusind tak for det, Karate. Nu må vi lige se, om koden de virker. Det er i hvert fald Karate-hjerten, som skriver, at der er nogle koder, vi skal prøve af, som vi ikke har prøvet nu. Og den første, det er sub to tank. Ja, virker den? Den virkede nice. Jeg ved ikke, hvad den gør, vel? Men vi har fået noget ud af det. Og den anden, det er... det er hvis... Scotty, skal man sådan skrive det sådan der? Det skal man ikke. Og så, hvad med det... Det... Skal man skrive det sådan der? Nej. Skal man så skrive Scotty? Er det det, han prøver at skrive? Det var det. Så vi skulle bare skrive Scotty. Er der flere? Ikke umiddelbart. Jo, der er en til. Der er så... To... Rigged way. Sådan, bum. Det var de 3. Tusind tak for det. Hvad hedder det, Karate-hjerten? Jeg har bare glemt det sidste par gange. Men nu burde vi også have 10 millioner. Vi har 10 millioner. Og nu skal vi lige prøve noget. Fordi mester. Jeg skal lige teste noget på dig, ikke også? Jeg skal lige teste, om du dør af det der. Dør du af det der? Det gjorde du ikke. Du døde ikke af det, men du er ved at dø af det. Kan du ikke lige dø, mester? Fordi vi vil meget gerne have sådan... Hvor er du henne? Hvor er den henne, mand? Ej! Så vi gør ikke dengang, men vi skal tilbage på kortet for ligesom at se, om der er det der sted med 10 millioner. Jeg mener bare, at jeg så et 10 millioners endurance sted et eller andet sted, så det håber jeg lidt, der er ikke også, fordi ellers er sådan lidt spildt. Men så lad os se her. Er 10 millioner endurance? Jo, der er en forge herop, hvor man skal have 10 millioner endurance. Så lad os prøve at tage derovre. Håber I? Sådan, ja. Så det burde være herovre af nogenlunde. Det burde faktisk være lige her. Burde det ikke? Lige der eller lige der. Jeg tror det er her, der fortune er. Det må det nærmest være, tænker jeg. Er det ikke? Ellers er det måske derovre. Vi prøver i hvert fald lige her først for at se. Hallo, er der nogen? Er det her sådan en fortsted? Er det herinde, hvor festen den sker? Det er herinde. Det er 100p herinde. Prøv at se. Nej, vent, det er 100 millioner. Det har vi ikke nu. Eller 100 billioner. Det har vi ikke nu. Må det så være herop, tror jeg? Jeg er ikke sikker. Jeg tror lidt. Hallo? Det er lige her. Det er selvfølgelig lige her, mand. Så får 50k hver gang. Wow, det må jeg nok sige. Det er ikke så ringe endda. Så det vil sige, hvor hurtigt... vi får rigtig hurtigt sådan... Hvad skal man sige? Endurance nu. Jeg ved dog ikke, om jeg kommer til at træne det nu her. Vi fik sådan 100... Hvad skal man sige? Guld for det der. De der koder lige før. Så ved jeg ikke rigtig, hvad skal vi træne? Skal vi vente på at få mere guld? Jeg tænker lidt, vi venter på at få mere guld. Og så tænker jeg i stedet, vi skal gå efter vores quest, som siger... Physic power. Vi skal have masser af physic power. Jamen, så er det, vi må jo have jo. Jamen, det er bare i orden. Gud, og det der. Der er så meget, jeg skal vise jer. Fordi jeg har nemlig glemt at optage sådan de sidste sådan 5 års tid, ikke også? Men der har jeg opdaget ekstremt meget. Blandt andet så har jeg fundet en hånd. Det skal jeg nok vise jer lige om lidt. Men jeg har også fundet en mere af de der krystaller. Jeg kan ikke huske, hvor jeg fandt den. Jeg mener, det var herovre et eller andet sted. Jeg er ikke sikker. Men i hvert fald, så hvis vi går herude, så kan I se de her stolper, ikke også? Og nede ved de her stolper, der er der sådan masser af ting. Blandt andet ved den her stolpe, så er der sådan en... Jeg tror, det er endurance. Ja, så her træner man endurance. 10 trillioner endurance kan man træne her. Og så hvis man går længere den her vej, nu skal jeg lige se... Så er der den her underjordisk undervand. Ja, Tinglingby, som så ser mega cool ud, men prøv lige at se den. Jeg går lige den. Og så hvis vi går den her vej, sikkert. Nu skal jeg lige se. Hallo? Det var vist ikke. Det var lige her. Så her er der så ingenting. Spændende. Det var så ikke den, jeg skulle vise, vel? Så lad os se her. Så er der den her over. Herover der kan man træne, jeg mener det er Physic Force. Er det Physic Force? Nej, det er Punch Power. Så der kan man træne Punch Power. Men i hvert fald så er der masser af træningsområder. Og herhenne er det mest spændende nogensinde. Som jeg ikke vidste var der. Men hvis vi prøver at gå herned, så kan I se, så er der ingenting hernede, er der? Nej, der er ingenting lige her.
Men hvis vi... Jo, der er så her. Hvad man kan træne. Det var femmel. Men... Eller femmel. Det var endurance. Men hvis vi går herind, så kan I sige, så er der en hule. Men det er ikke bare nogen normal hus. Hus? Hule. Det er en undervandshule, hvor man kan simpelthen møde ham der sådan Aquadimsen. Ham der er Tidemaster. Det er det, han hedder. Lad os kalde ham Aquaman, ikke også? Så der kan vi simpelthen møde Tidemaster. Så vi har lidt fundet ud af, hvor man kan møde ham der Tidemaster henne, som er på thumbnail i PT. Så det synes jeg er mega cool. Jeg prøvede nemlig sådan at søge efter krystaller og sådan noget. Men jeg har ikke rigtig fundet mere end den der ene der, som vi fandt henne ved... Og jeg kan ikke huske, hvor vi fandt den nu, men vi fandt den derhen af et eller andet sted. Men når ja, den quest vi fik af ham der Tidemaster, det var, at vi ligesom skulle defeat 100 spillere med reputation. Og det tænker jeg, det kan vi sagtens gøre. Hvis vi er stærke nok, kan vi sikkert sagtens gøre det. Men lige nu er vi ikke sådan stærke nok. Øj, hvad er det her? Det er 100 millioner punch power. Det har vi ikke rigtig nu. Men jeg prøver stadigvæk at lede efter de der krystaller der. Fordi det er lidt det, der er min prioritet lige pt. Selvfølgelig er der en åben på den til klubben, men Blue Fragment. Øj, hvor mange har vi? Vi har... 10. Øj, så vi har 10 ud af 5. Og jeg er ved at lidt give op, fordi de er rimelig svære at finde de der også. Jeg ved ikke, om de er sådan de fleste steder, hvor der ligesom er, hvad skal man sige, superkraft, hvor der er de der specielle steder, hvor man sådan får boost, for eksempel herinde. Fordi herinde kan vi ikke rigtig finde en, vel? Og vi har ligesom lidt sådan i alle afkroge herinde, og herinde er der ikke rigtig en. Så jeg ved ikke rigtig, hvor der er en, og hvor der ikke er en. Jeg kan ikke huske, fandt vi en herovre? Det mener jeg lidt, vi gjorde. Jeg mener, vi fandt en herovre et eller andet sted, sådan lige her, eller noget den stil. Det mener jeg. Ja, okay, så der har vi i hvert fald prøvet. Hvad med herop? Herop har vi ikke prøvet nu. Der skal vi da 100 pige op og se, hvordan det ser ud. Da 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 da, det ser da mega nice ud. Det ligner sådan noget japansk inspireret. Ej, hvor nice. Er der nogen krystaller? Nej, ikke rigtigt. Ej, hvor nederen. Ej, endnu en krystal. Ja tak, man. Ej, så en pink krystal var inde i merch-butikken. Ej, hvor nice. Ej. Så vi har fundet en pink krystal, det vil sige, at vi mangler været 4 krystaller nu. Ja, vi mangler 4 krystaller. Jeg er seriøst ved at køre, fordi jeg er lidt alle steder. Men alligevel finder jeg sådan en hipster her, eller hvad man skal sige. Så jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal give op eller ej. Jeg prøver i hvert fald lidt endnu. Men jeg er så tæt på at give op. Jeg er så tæt på at give op, man. Nej, gud og gudinde, jeg blev stemplet som en fuck, og grunden til det, det er, at, nej, nu skal jeg lige passe på, at jeg går for tæt på. Det er, at jeg nakkede en inde i danseklubben. Jeg fik nakket en inde i danseklubben. Og, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg sådan skal gøre ved, at jeg er en fuck, om jeg ligesom sådan skal nakke nogen, der er sådan en villain, før jeg bliver sådan en hero eller et eller andet. Det var i hvert fald ikke mening, men nu er vi det. Nu er vi en nærmere på ligesom... Og få nakket 50 heroes. Eller villains. nej. nej, det var ikke meningen. Men det er så, hvad det er. Jeg ved ikke rigtig. Jeg tror lidt, jeg har givet op på det der med de der sten der. Fordi nu har jeg lidt alle vejen, ikke også? Jeg har lidt alle vejen. Så hvis der er nogen af jer derude, der ligesom kan give mig nogle forslag på, hvor de er henne af, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Fordi så kan jeg ligesom se, om jeg kan finde det med os. Fordi lige nu, jeg giver op. Jeg kan ikke lede efter dem mere, men det jeg tænker, vi skal prøve, det er, at vi skal se, om vi kan finde nogle heroes. Jeg tror ikke, vi kan få nakket hele 50, men nej. Kan vi få nakket dig med? Svaret, det var nej på den. Det var nej på den, det kan jeg godt se. Kan vi så... Det kan vi ikke. Au. hvor godt, men. Ej, hvor det er nice. Okay, så det kunne vi ikke. Svaret på den, det var dig. Okay, så det kunne vi ikke rigtigt, det der. Men ikke rigtigt, så kan vi jo ikke rigtigt sådan klare questene, kan vi? Fordi, håndquist, hvad var vi skulle da? Defeat players. Okay, så vi skal defeat players, der lige så har reputation. Oj, nu er vi ikke en fuck mere. Nice. Okay, så det var bare mega cool. Men ved ikke rigtigt. Nej, jeg ved ikke rigtigt, fordi... Der er ikke de der krystaller, dem kan jeg i hvert fald ikke finde, vel? Og udover det, så kan jeg heller ikke rigtig finde nogle spillere, som ligesom vil nakkes, fordi... Hallo, hvem vil nakkes, ikke også? Lad os lige se, er der nogle spillere, der er sådan... Okay, så de står bare alle sammen her, ingen kuglure. Det er der ikke rigtig noget at gøre ved, tænker jeg. Det kunne være, at der var nogen inde på en ny server, eventuelt. Oh boy!
Det ser ud som om, der er gang i den her server. Okay, så lad os lige se. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget gang der er i den. Om vi ligesom bliver dræbt gang i den, eller vi ligesom godt kan tåle det. Det er et nej herfra. Okay. Så jeg tror ikke rigtig, vi kan tåle dem. Fordi det der, det er ikke noget kedler overhovedet. Overhovedet det der, mand. Prøv lige at sige ham der. Med hans lysende stråle. Ved hvad, det kan vi også gøre. Det kan vi også gøre. Det er vi sagtens gøre, hvis vi skal ud og ramme. Jeg kan ikke ramme noget som helst, jo. Og så den der lysende stråle er ekstremt svær at ramme med. Jeg ved ikke rigtig, hvordan folk de rammer, men den er bare ekstremt svær at ramme, ikke også? Så ved jeg ikke, kan vi slå dem? Kan vi sådan slå til der som piu, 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 piu. Nej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Øj, Tobias, slap hele af. Jeg gjorde ikke noget som helst, skal jeg godt sige til dig, man. Så ved jeg ikke rigtig. Hej, Lukas, man. Det ser ikke rigtig ud, som om jeg kan nakke nogle af dem her, uden at dø først, ikke også? Så det jeg tænker jeg vil gøre, det er at jeg vil stoppe dagens episode i dag. Så kunne I lide dagens episode af det her Power Simulator, så må I meget gerne smide et like. I kan ikke engang se mig om en. Og udover det, så er I også husket at fortælle mig nede i kommentarfeltet, om I gerne vil se mere der. Og så eventuelt fortæl mig nede i kommentarfeltet, hvor alle de der krystaller er. Fordi jeg kan umuligt finde dem alle sammen også. Jeg er lidt sådan i hvert fald en times tid efter dem. I hvert fald en times tid er jeg sådan lidt efter de der krystaller der, og jeg har bare ikke fundet dem endnu. Så det er så fedt, ikke også? Og så som sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, at min navn er Tonskald, og det er kæmpe stor fornøjelse. Og så ses vi næste gang. Bye!